Yes, så sidder jeg her med Søren Malling overfor mig på Hangouten, og Søren er det, vi kalder udvikler ekstraordinære. Han kommer mere ind på, hvad han egentlig sidder og udvikler. Vi skal i dag tale om, hvordan udviklere i det hele taget hjælper hinanden rigtig, rigtig meget, uden egentlig at få en øre for det. Selvfølgelig, de tjener også penge, men de hjælper hinanden rigtig, rigtig meget, eksempelvis i forhold til dokumentation af den udvikling eller kodning, de laver, og så deling af kode og den slags. Og det synes jeg faktisk, det er noget, som rigtig mange af os andre kan lære en del af. Så det er derfor, vi har Søren med på linjen, og velkommen til. Tak skal du have. Mange tak. Jeg tror, du er bedre til at forklare, hvad det egentlig er præcis, du sidder og koder og hjælper virksomheder med, så måske du selv skulle forklare det. Jamen, jeg prøver. Jamen, jeg sidder primært og programmerer backend ting, det vil sige alle bagvedliggende tekniske ting, som ikke ses så ofte helt ude forrest for den besøgende, men som også er det vigtige grundelement i, at den besøgende får de rigtige informationer. Så man kan sige, at jeg sidder og laver alt det, som giver data til dine sociale medier. Når du sidder og klikker rundt på Facebook for eksempel, så den bagvedliggende udregning af, hvad du skal have vist af data, det er det, jeg sidder og sørger for at blive lavet ordentligt i de projekter, jeg er blandt andet i. Yes, og du kalder man freelancer, enmandshær, som ja, kunne være i steder. Jeg kalder mig selv for en enmandshær, min egen enmandshær, som skal lave de bedste løsninger til de problemer, som folk nogle gange står med. Det er sådan min store primære vision og mission med det, jeg laver. Yes, og hvad er det, virksomheden hedder? Virksomheden hedder Meteco, og altså, det er en sammenkobling af ordene mennesker, teknologi og kommunikation. For det er sådan tre meget, meget fine ting, som er meget vigtigt, der hænger sammen for, at det er et ordentligt produkt. Ellers er det bare ikke rigtigt lækkert. Præcis, og det er Meteco.dk, bare så folk ved det derude. Vi kender jo hinanden, Søren, fordi vi var, ja, jeg ved ikke om det er 100% kollegaer, i og med at du stadig var ekstern. Du har i hvert fald siddet herude hos Bolius i lang tid også, og måtte jo desværre forlade os, fordi du fandt andre spændende ting at lave. Men nu er jeg glad for, at vi kan snakke sammen, og vi plejer jo altid at starte med altså et godt eksempel på, hvor enten du har hjulpet nogen, eller andre har hjulpet dig, sådan i ånden af help marketing. Ja, og jeg har et helt frisk eksempel. Hvert år har Google det her, der hedder Google Summer of Code, hvor at de udlodder en masse stipendier til studerende, som så kan deltage aktivt i at udvikle noget inden for open source kode. Så er der en masse organisationer, som stiller op og stiller opgaver, og så kan de her studerende byde ind på det. Og i år der var jeg mentor for en gut, der hedder Raul fra Indien, Bangalore. Og jeg havde fornøjelsen af at hjælpe ham og være hans sparringspartner i forbindelse med hans projekt. Det var i forbindelse med den CMS-platform, som hedder Typo 3 Neos. Der skulle udvikles også noget social kommunikation med at kunne distribuere indhold fra hjemmesider til sociale medier. Og jeg havde så fornøjelsen af at være hans sparringspartner og sørge for, at han kom godt i mål. Det er således, at i forbindelse med Google Summer of Code, så skal man godkendes, man skal sige, at han har lavet sit arbejde ordentligt. Han trækker ikke bare stipendiet i land og laver ingenting. Så jeg havde også et ansvar for, at han nåede i mål med hans opgaver og godkende hans arbejde og sørge for, at han havde en god oplevelse. Og det har vi lige afsluttet her for ganske, ganske kort tid siden, en lille måned siden, lavede jeg final evaluation på ham og godkendte alt og alle og roste ham til skyerne, både i forhold til Google Summer of Code, men også i forhold til hele communityet omkring Typo 3, som også er hele den her sociale platform, som løfter og bærer mange af de her open source projekter. Så det var han havde en rigtig, rigtig god oplevelse, og jeg havde en god oplevelse, og det var sågar sådan, at jeg fløj til Indien kort tid efter, og han bor så i Bangalore, som var den lufthavn, jeg skulle lande i. Og det sidste, han sagde, inden jeg sagde god sommer, så sagde han, hvis der bliver det mindste, så skriver du bare til mig på Twitter. Og så skulle han nok løse problemet. Så det var sejt også at få den retur i det spil og sige, hold da op, tak skal du have. Det var meget rørende, synes jeg.
Ja, så altså, det handler simpelthen om, at han skal blive dygtigere til det, han er i gang med, og så har han brug for en slags mentor, som du så har været. Og der er ikke nogen af jer, der for så vidt får penge for det, at de arbejder sammen, men det er sådan hjælp til communityet, og det er Lige sådan, det præcis. Det forstås. Ja. er sådan, at Google stiller de her stipendier. Det er ikke, du bliver ikke multimillionær af det her overhovedet. Det er sådan for at få godt gjort den tid, som den studerende, ikke jeg, men udelukkende den studerende, som laver opgaven, for at kompensere for deres sommerferie. Og så har man en tilknyttet fra det her community, som hjælper dig, som den studerende. Så jeg har ikke haft nogen økonomiske interesser i det overhovedet. Jeg har haft fornøjelsen af ham her, Raoul, og han var knivskarp fra starten af og fulgte op på alle deadlines, og han leverede varen og følger hinanden i dag på Twitter og Google Plus og så videre, og har kontakten stadigvæk. Det er vel også noget, som man, altså nu ved jeg ikke, hvor meget du lærte af det, men er der sådan, var der et eller andet, hvor du siger, det vidste jeg sgu ikke, og det fandt jeg sgu ud af på grund af ham? Ja, absolut. Både teknisk, hele det tekniske fundament i Neos, i den her platform, vi fandt nogle muligheder, hvor vi ikke selv havde set muligheden for at løse det på den måde, og vi fik mulighed for at diskutere nogle løsningsforslag. Han kom med en uddannelse inden for en form for computer science, og jeg sad med min baggrundsviden i selve platformen. Jeg var måske meget ensporet, så jeg tænkte den her vej, og han kom så op med en anden løsning, som passede som fod i hose ned i det, vi skulle nå, og det mål, der var. Så han havde en fantastisk viden at komme med også omkring hele den løsning, hvordan det skulle laves. Fedt. Jamen, det er jo lige det, som Help Marketing går ud på. Og det leder jo fint hen til nogle af de ting, som vi har talt om, vi gerne vil adressere her i dag. Og altså, en af de første ting, som vi gerne vil snakke om, var jo det der med, at hvordan man holder sig opdateret på alt det her kodeudvikling. Altså, det er jo ikke noget, som står stille på nogen som helst måde. Altså, det du læser i dag, det er stort set forældet i morgen. Ja. Hvordan gør man det? Selvfølgelig skal man læse, men vi har snakket med communities og sådan noget, så hvordan holder du dig opdateret på type 3 og andre gode platforme? Med mange, som du siger, noget du læser i dag er forældet i morgen, og der er jo utallige platforme, som der bliver kommunikeret ud på. Jeg har på det seneste fundet, at Twitter er en enormt aktiv platform i forhold til mange forskellige typer af open source communities og kodedeling osv. Og ofte finder man også blogs, som er meget specifikke på et område. Så jeg har en 3-4 blogs, som jeg følger omkring nogle meget specielle emner. Det kan være sikkerhed i forbindelse med den her form for applikation. Det kan være serveropsætning i forbindelse med lige præcis den her metode og model, man opsætter på. Men Twitter i det hele taget er et fantastisk sted at gå hen, og når man går ind i sådan en strøm af information, så er det vigtigt, at man også ved, hvad er det, man er interesseret i, hvad det ens område er. Fordi du kan ikke, jo, du kan godt gå ind og sige, jeg vil vide alt om alting. Du kan også gå ind og sige, jeg vil gerne være den bedste til det her. Det er det her, der er fedt for mig. Det er blandt det, jeg har gjort, hvor jeg har sagt, at jeg er sådan backend-programmør. Jeg sidder med alt det der bagvedliggende kode, så jeg interesserer mig rigtig meget for databaser og optimeringer og i det hele taget svartid og sørge for, at tingene svarer hurtigt. Så jeg ligger mig rigtig meget fast på Twitter på nogle emner omkring noget, der hedder Varnish Cache, som er det, der gør, at for eksempel Bolius svarer med den hastighed, den kan. Hvor man cacher indhold, så det ligger gemt både ude i browseren hos den besøgende, men også ude på serverniveau, så ting kan leveres hurtigt. Jeg interesserer mig enormt meget for databaseopbygninger, og hvis nogen har hørt om udtrykkene som NoSQL og MongoDB og CouchDB, altså det er jo fantastiske navne, man arbejder med i dag, så er det jo de emner og områder, som er enormt interessante, fordi det er også noget med at finde den klods, der passer til det projekt. Og det er jo lige så vigtigt også at sige, jeg ved ikke alt endnu om det her, som man kan også spørge ud på den strøm, som for eksempel Twitter, og bruge ved at bruge hashtagsene for de forskellige, hvad hedder de, teknologier, man har en føling af, at man skal hen til, så kan man ramme meget hurtigt, meget plet. Ja. Man kan hurtigt tweete ud og sige, jeg har den her problemstilling, hvilken retning skal jeg gå, og hvad skal man holde øje med, og
man bliver jo positivt bombarderet med svar og løsninger og kodeeksempler på, hvad man kan gøre, og grafer, der fortæller dig hastigheder, og hvad skal du være opmærksom på. Ja, jeg tror vi, både du og jeg, vi er store Twitter lovers, og der er nok også mange derude, der lytter med, som også er store fans. Jeg går lige tilbage til det der med siger, at man kan lade som om man ved alt om alt, men det er nok lige så smart, at man rent faktisk går ned og dykker ned i det, som man er aller dygtigst til, og så prøver at dele den viden. Ja. Så der forestiller jeg mig, at jamen, jeg er god til det her område inden for kodning, og lægge mærke til, at jeg er meget generelt i og med det her kodeord, det er ikke der, hvor min styrke ligger. Men lad os sige, at jeg kan en masse om det her NoSQL. Så det holder jeg mig til at fortælle en masse forskelligt om. Når jeg skal over i noget helt andet, som jeg ikke ved så meget om, så går jeg så over og spørger andre om, hvad det er, de kan. Det vil sige, på en eller anden måde, er man så faglig dukket ned i nogle forskellige områder, at vi hver især, eller I hver især, har jeres område, og så kan hjælpe hinanden. Ja, det er en rigtig, rigtig god måde at forklare det på, at netop man kan sige, at noget af det vigtigste også ved at lytte på for eksempel Twitter, nu holder vi os meget til Twitter som eksemplet, men netop ved at følge med på de her emner på Twitter også, at du kan både se besvarelser på ting, du måske ikke selv har tænkt over, men du kan også se folk, der spørger om hjælp til netop det her emne. Så for eksempel i forbindelse med Typo 3 opstår der jo ofte mange spørgsmål på Twitter. 140 tegn er ikke meget til at stille store tekniske spørgsmål, men du kan hurtigt gribe et spørgsmål og sige, hey, nu har jeg har i mig væk arbejdet med Typo 3 i 8 år, så man kan hurtigt spore sig ind på, hvad er det måske personen har af problemstilling, og så har man måske en løsning liggende et sted, og så kan man hurtigt sende en person i en retning, og så krydse fingre for, at det er den rigtige retning. Og ellers må man jo prøve igen. Ja. Hvis man Twitter. Jeg har sådan en fornemmelse af, at folk der udvikler, de er på forskellige fora i den grad for at hjælpe hinanden også. Er det rigtigt, eller er det totalt skudt på siden af? Altså man kan sige, folk er på mange fora, absolut. Det er der slet ingen tvivl om. Og det der ofte er ved platformen, de sociale platforme, at der bliver ligesom aggregeret data fra de mange fora ind i en strøm. Så på en vis kommer alle fora jo pludselig ind, og du har adgang til sindssygt mange spørgsmål og sindssygt mange svar. Og steder, hvor du kan byde ind, og hvor du også selv kan tage noget information fra. Et af de steder, som jo er blevet inden for kodning, er blevet rigtig, rigtig, rigtig populært på det seneste, det der hedder GitHub. Det har været populært i en række år, men det er nærmest blevet stedet. Altså hvis man kan snakke om Facebook for kodefolk, så kan du ligesom stille dem op. Det er, sådan, det er en kodemæssig social platform, hvor du kan have dine kodeeksempler liggende open source, gratis til rådighed. Og du kan sende links ud til alle og sige, hey, jeg har fundet det her super fede bibliotek, der løser alle verdens problemer med videokomprimering. Prøv det lige her, hvis det kan være, det løser dit problem. Eller man kan også bare tweete ud i det blå, så at sige, om det her fede bibliotek, man har fundet. Og så måske er der en eller anden, der fanger det i farten, når ting bliver aggregeret ind. Men der findes mange fora, der findes mange meget speciale fora til specifikke ting, men fordelen er, at ting bliver mere aggregeret ind i platformene, så man har et meget nemt overblik over, hvor kan man hjælpe, og hvor kan man også selv søge hjælp. Ja, og det synes jeg også er en god point, du siger det der med, at de indholdselementer, som man nu engang er interesseret i, de evner, man er ude efter, at de bliver aggregeret via forskellige sociale medier. Altså det er jo ikke, hvis ikke man sidder og koder, som du gør, Søren, så er det jo lidt det samme, som altså, hvis man gerne vil vide, hvordan fanden finder man den bedst optimerede størrelse på et billede til Twitter, jamen
selvfølgelig kan du google dig frem til det, men hvis det bliver mere specifikt end det, jamen så finder du efterhånden også ud af, hvilke Twitter hashtags man skal bruge, og hvilke Google Plus communities og LinkedIn communities man skal gå ind i. Og nu taler vi så meget om sociale medier og kodning, men det kan jo lige så godt være, hvordan er den bedste måde at sælge CRM-ydelser på, eller hvordan får man den bedste måde at reparere Lego, eller hvad fanden det er. Altså det kan være alt muligt, ikke? Og det så, for så vil gælde alt det her, alle de brancher, der stort set findes i hele verden, hvor der bare er en vis form for vidensdeling. Jeg synes bare på mange måder, som vi også starter med at sige, at udviklerverdenen er væsentligt dygtigere til at dele viden end stort set alle andre. Altså man kan sige, at vi er også meget afhængige af hinanden som udviklere, fordi at den, der finder på noget fedt, er jo pludselig den ene person, som ved noget om den her fede ting, man selv har siddet og lavet. Og hvis man ligesom gerne vil deles den her oplevelse med andre, eller dele viden, eller dele værktøjet, så bliver man nødt til at fortælle det. Og så fortæller du det til en, og han siger, at det er meget smart, men jeg forstår ikke rigtigt, hvad det gør. Jamen så er du ligesom tvunget til at skrive noget dokumentation omkring det her værktøj, og beskrive det og sige, jamen det er det her, det gør, formålet er det her, det er meningen, at det kan lave lækre billeder, det er ikke meningen, det kan lave kaffe, så skal du finde et andet værktøj. Så man bliver også nødt til at erkende, at alle mennesker forstår ikke din tankegang, når du kommer med et værktøj. Du kan komme med noget, en hammer, der ligner en hammer som alle andre, men din hammer er bare lidt anderledes, fordi den har to hoveder i stedet for et, og det forstår folk ikke, og så kan de ikke bruge den, så svinger det rundt i luften. Så når man laver noget nyt, og det tror jeg, man kan sidestille meget nemt med alverdens sociale platforme inden for arbejdet med det, at når man laver noget nyt, du bliver nødt til at fortælle, hvad det er og hvad det gør. Og hvis du vil have, succes, hvis du gerne vil se mennesker bruge det, du laver, og blive glade for det, og også få feedbacken fra folk og kunne forbedre dit værktøj, så bliver du også nødt til at forklare det meget tidligt i processen, fortælle, dokumentere og være klar til at svare på spørgsmål. Ikke stå på mål, men besvare. Ja, præcis, for det ikke at stå for mål, det er jo ikke sådan en anklage eller en eksamen, fordi det kunne være, at den du taler med, har noget godt input, så I tilsammen når hen til noget kode, som er endnu bedre end det, du startede ud med. Og så synes jeg også, det er interessant at se på, at altså, det er selvfølgelig alt som alt det her, det er digitalt. Så derfor, altså når det første er lavet, så er det lavet, og så har der ikke flere omkostninger ved at bruge det igen. Selvfølgelig ved at videreudvikle er der, men det er derfor, at den der dokumentation, som du snakkede om, der giver god mening. Og det synes jeg er lidt svært ved at oversætte til den analoge verden, for der synes jeg ikke rigtig, at jeg ser helt så meget af den slags. Nej, man kan sige, at i den analoge verden er det ofte, man siger, der er det ofte plejer-tendensen, der får lov til at vinde. Man siger, vi plejer at gøre det her. Men der er sjældent nogen, der kommer hen og siger, jamen, hvorfor er det, vi plejer det? Der mangler nogle gange den her dokumentation i den analoge verden. Hvorfor er det, vi gør det her? Jamen det er fordi, at så har vi den federe hammer at arbejde med. Ja. Men det er rigtigt, at den er svær at oversætte til den analoge verden. Men det er mest, fordi det er en anden type værktøj, man arbejder med. Men jeg kan give dig ret i, at den er svær at finde en direkte parallel til. Så er det godt, vi holder os til digital markedsføring og kodning her. Lad os prøve at bevæge os en lille smule op på den måde, at vi ikke skal ned i det store type 3 og alle de her backend ting, som jeg tror, du taler om. Jeg i hvert fald ikke kan stå nok af. Jeg skal ikke sige noget om lytterne og seerne. Men lad os prøve at snakke lidt om WordPress plugins, som vi også alle sammen, og som jeg ved, også, du også bruger. Sådan noget som WordPress plugins. Der er rigtig, rigtig mange derude, som er gratis. Og der er hele konceptet med, at der er noget, der er gratis, og så kan du købe en premium version for, og så tjener de penge på den måde. Det er ligesom så mange andre ting, det er rigtig godt tænkt. Men kan du, vi snakker lidt om det der, den udfordring, der kan være ved at tage noget, der er gratis, der kunne være, at der var noget snovs med den der kode, eller at de rent faktisk, og det måske ikke med vilje, måske er det med vilje, måske er det ikke med vilje, men hvad kan man gøre for at undgå den slags, og ikke falde i den fælde? Ja, det med det der er meget essentielt omkring alt det her, de her gratis ting, som du fortæller om, det kan jo være, der kan jo være en lille uheldighed med i det. Det der er altid vigtigt, det er, at man har en helt naturlig skepsis med sig, når man får noget, der er gratis.
Ikke at man skal have den kritiske skepsis, men man skal både have den skepsis, der hedder, passer det egentlig præcist, eller passer det ned i det problem, jeg skal have løst. Og jeg synes altid, det er vigtigt at have en eller anden teknisk nørdet ven ved sin side. Og igen er Twitter jo et helt reelt værktøj, eller Google+, LinkedIn osv. Fordi de her koder, de kan være super svære at forstå, hvis man kommer som en ikke erfaren, der bare har fundet det fede WordPress-template. Ofte så sådan noget som WordPress-community omkring deres skabeloner og mange andre publikationsplatforme. Vi kan jo bare begynde at nævne CMS'er fra toppen af Joomla, Drupal, WordPress igen, og alle de her. De har et enormt aktivt community. Wikipedia er også et godt eksempel på det. Man kan godt drage en parallel og sige, hvis der kommer noget snart på Wikipedia, så er der hurtigt nogen, der finder ud af det og sørger for, at det bliver fjernet. Og den samme parallel kan drages til skabeloner for WordPress. Hvis en skabelon bliver populær, og man opdager noget snavs i den, jamen så bliver der hurtigt handlet på det. Fordi der er så mange mennesker, der har en interesse i at dele et godt stykke værktøj, et godt tema, en god skabelon, som mange mennesker er glade for. Men igen, der kan altid komme til at gå tid. Der sker så meget, der er så meget data, der flyver rundt på nettet i dag. Der er så mange ting, der bliver delt. Der er så mange skabeloner, der bliver lavet til WordPress osv. Og der er nogen, der handler i ond tro, og nogen, der uheldigvis forhandlet i ond tro, og nogen, der ikke gør noget ondt overhovedet. Ja. Ja, jeg vil bare sige, sådan en god idé er i hvert fald at gå igennem WordPress, så du ikke googler dig frem til en WordPress-plugin eller theme, og så download den lige der. Altså simpelthen bare gå igennem WordPress og få den downloadet der. Få den downloadet den vej, det er fantastisk værktøj. WordPress-værktøjet til det er netop helt fantastisk, for du kan også se alle de brugerinteraktioner, der har været med den her skabelon. Hvor mange har givet den 5 stjerner, og nogen, der har kommenteret noget dårligt om den. Så allerede der har du hele communityet med dig nede i din... Nede i din WordPress-installation. Du har hele den her hjælpende hånd med dig hele vejen, indtil du har trykket aktiveret det her skabelon på min WordPress-side. Og det skal man jo være glad for at have. Det er jo en gratis gave, som du har fået fra folk, som har siddet og brugt WordPress-skabelonen og siddet og testet den og fundet ud af den til hæslet på iPad eller et eller andet. Det er jo en fantastisk gratis gave at få. Prøv at tænke, hvis du køber det i konsulentteam, og du vil jo være ludfattig, inden du har fået skrevet første artikel på nok meget. Altså, ja, præcis. Men lad os, altså nu, det lyder rigtig fint alt det her, ikke? Ja. Vi laver rigtig meget gratis arbejde, vi hjælper hinanden, og det er også smukt alt sammen. Og lad os lige få bogen frem, du har en bog. Ja, okay, ja. Jamen, jeg har taget Sulaima Guranis bog med, som hedder Mod til succes. Og jeg synes hun er helt fantastisk, og... Det synes jeg, alle verden synes jeg skulle gå ud og læse den her, låne den på biblioteket, købe den som e-bog, jeg ved ikke hvad I vil gøre, det er op til jer. Men det som er meget inspirerende ved Sulaima, det er hele den her pay it forward, som handler om at give noget uden at forvente at få noget igen. Og så blive glad for den udvikling du ser, du er med til at skabe. Og det lyder super heldigt, og man kan sige, det er det for så vidt, men så er det jo heller ikke rigtigt alligevel. Det er en rigtig god mentalitet at arbejde med at sige, nu hjælper jeg dig, og jeg sender dig ikke nogen fakturer, fordi hvad skulle jeg få ud af det? Nu hjælper jeg dig, fordi så hjælper du måske nogle andre, der er nogle andre, der ser, at jeg har hjulpet dig, og så bliver jeg måske inviteret til en konference et sted, og får lov til at opleve noget den vej rundt. Det er min egen oplevelse også med i forbindelse med open source verden, som jeg bevæger mig meget i. Så har jeg haft fantastiske oplevelser. Jeg har boet en uge på noget der hedder Linux Hotel i Tyskland og var med til at lave en relancering af et open source website. Og det var en for vild oplevelse at sidde sammen med 15 andre mennesker med samme entusiasme og samme idé om hvor vi skulle hen. Og samme oplevelse og holdånden og lysten til at drive hen imod det her mål. Alt sammen fordi at man havde bemærket, at jeg havde hjulpet en masse mennesker i forløbet. Og det mener jeg helt klart igen, at Sulaima forklarer helt fantastisk godt og reelt og giver nogle super håndgribelige eksempler på, hvordan man egentlig bare burde opføre sig generelt, men altså, hvordan man får noget af det.
Altså show notes, for lige at få linket til, til bogen her, så man ikke behøver lige at hoppe af cyklen for at skrive det ned. Ja. Men det her, det hopper så også lige videre til det sidste spørgsmål, som jeg har, og det er lige for det givet. Men når du hjælper hinanden, og det er så smukt alt sammen, og det er nærmest rundt græs, og det er præcis. Så der er vel også en tanke om, at man selvfølgelig skal tjene nogle penge på en eller anden måde. Ja, ja. Og det er i hvert fald fra mit perspektiv, fordi ligesom som du siger i bogen der, ikke, det er det, som jeg ser, at man kan opnå ved at tænke i sådan en help marketing tilgang. Altså simpelthen hjælp masser af mennesker, selvfølgelig du skal tjene nogle penge, så du skal ikke bruge 100% af det tid på at hjælpe andre hele tiden, men ved at være hjælpsom, ved at have den der indstilling til livet, lige give, er fint nok, ved du hvad, det gør jeg sgu lige for dig, det tager mig 2 timer, og du skulle sikkert bruge 3 uger på det. Fint, det hjælper med. Det kan være om 3 år, at du har en ny kunde af den grund, via forskellige måder, som du sagde før. Ikke? Og det, jeg gætter næsten på, at det er den måde, som du tjener dine penge på, altså får nye kunder ind. Det er det helt klart. Det er det helt klart. Man skal også være vågen, kan man sige. Man skal være opmærksom på, når nogen spørger om hjælp og leder efter måske en decideret konsulent til at løse det, som du er super sej til. Så skal man også være hurtig og fremme i skoene og ture slå til. Og sige, at man er også penge værd. Men netop man kan også sige, at det er hele din force, det er jo et kæmpe portfolio, du jo har af mennesker, du har hjulpet med deres ting, med deres problemer. Man viser jo og præsenterer jo et bredt spektrum af viden, man har, når ens navn og Twitter-handle og LinkedIn-gruppeaktiviteter bare står skrevet over det hele. Så ja. det er jo et portfolio, det er jo din referencebog, mere end noget som helst andet. Præcis. Og jeg vil sige, at jeg er en Søren Malling ambassadør, så hvis jeg ser nogen derude, som har brug for en backend udvikler inden for type 3 eller andet, så linker jeg direkte over til Søren Malling. Tak. det var sjovt, hvis jeg lige kort må sige, ja. Noget af det, der også er rigtig sket, det var da jeg arbejdede sammen med, der var jo også den her oplevelse af, at jeg fattede absolut ingenting af content marketing, og jeg var ved at få det rigtig dårligt, hver gang jeg hørte ordet Facebook-strategi. Og ved at så få lov at spørge dig om nogle ting i forhold til det, gav dels mig en kæmpe forståelse for, hvad det egentlig var, du sad og arbejdede med, men det giver også en forståelse for, hvad er det, der skal ske med den her konstruktion, når man laver en konstruktion, en strategi. Der er jo nogle masse tanker bag, som man ikke selv kender, fordi at du kan ikke være verdensmester i alting. Jeg havde en arbejdsgiver engang sagt, at du skal gøre det, du er bedst til, og så få nogle andre til at gøre det andet. Og det var ligesom også det, som blev meget, meget klargjort for mig, da jeg fik lov at spørge dig om masse ting om content marketing. Det var, at jeg forstod pludselig nogle ting. Jeg blev ikke verdensmester i det, og jeg startede ikke Søren Malling online school of business osv. Men jeg forstod nogle ting, og jeg vidste, hvor jeg kunne gå hen. Jeg vidste, hvor jeg kunne sende folk hen, når folk spurgte. Og det er igen portfolio i tanken. Ja, og tak for det. Det var selvfølgelig en fornøjelse, men altså, jeg synes i hvert fald, at det, du kommer ind på her, er også en af de ting, som vi kommer ind på et senere afsnit, hvor vi kommer til at tale om det der med intern kommunikation og intern vidensdeling og intern motivering af hinanden. Således at ja, du skal gøre det, du er bedst til, og jeg gør det, jeg er bedst til. Men hvis vi forstår en lille smule af, hvad det er, vi hinanden laver, så kan vi ved meget bedre hjælpe hinanden, og vi kan bare bedre se den store sammenhæng. Og det er jo ikke noget, som hverken du eller jeg har fået på, fordi når man laver biler og får lov til at lave andet end hjulet, som man har lavet i 10 år, og lige pludselig får lov til at sætte vinduerne i, ikke? Så går det bare hurtigt lige pludselig. Det har jo både Toyota, Ford og så videre vist rigtig mange gange. Ja. Det giver bare god mening. Hvad der også giver god mening, det er at gå ind på patreon.com/eriksings, hvis det er, at man synes, sådan en god snak mellem som Søren og mig og alle de andre, som har været gæster herinde, giver værdi for dig, der lytter og ser med herude. Så pointen er, at den her podcast selvfølgelig er gratis, så det bliver den ved med at være. Men er der noget værdi i det for dig, og du synes på en eller anden måde, at du vil give lidt tilbage, så kan du give en 50 cent, en dollar, 3 dollar, 10 dollar. Du må være helt fuldstændig selv om, hvad beløbet er. Også meget fordi, at en af de
ting, jeg gerne vil, det er at udbrede det her på sigt, når det først ikke startede, men hvad sker der om 2-3 år, og DSD kan vel samle nogle penge, samtidig at gøre det større endnu. Og så er der altså nogle små lokkemidler, eksempelvis at hvis du giver en dollar per afsnit her, så kommer dit navn sidst på videoen. Og det er så kun interviewdelen, der har en video. Og så er der alle mulige andre ting. Men altså, hvis du får værdi ud af det, så gå ind på patreon.com. Det er patreon.com/ericzings. Og så kan du så vurdere med dig selv, om det er noget, som du vil investere i. Søren, nu skal vi have dine gode råd til folk, som lige er startet, eller de er måske godt i gang, men de er på det der, det helt erfarne stadie endnu. Hvad skal de gøre for enten at kunne tilbyde communityet noget, og selvfølgelig få noget ud af communityet inden for udviklerområdet? Jeg vil sige, det vigtigste, det er at spørge og spørge og spørge. Fordi hver gang du spørger, så sætter du nogle tanker i gang hos nogle folk, der tænker på en løsning. Og når du får svar, så sætter det måske nogle tanker i gang hos nogle andre, som tænker, at løsningen kunne også være sådan og sådan. Så vil sige, det er meget klassisk, at man siger, bare spørg. Spørg nu bare for fuck og spørg. Men det er også det er rigtig vigtigt at ture spørge ligeledes. Man skal ture spørge, man skal ture fremstå knap så vidende omkring det her område, for at kunne åbne op for sig selv og få viden ind. Så det handler ikke engang om, at de ting, som man ved, at være klog inden for dem, og skrive blogpost, eller begynde at svare lidt muligt. Altså det, som du siger, spørg til at starte med, kom ind i community på den måde. Og netop, hvis du så er vidne om noget, så skriv, del. Og finde ud af, det finder man også løbende ud af, hvad er det for en måde, folk bruger den her community-værktøj, man er blevet en del af. Hvad er det for nogle emner, de gør brug af? Hvad er det for nogle problemstillinger, der opstår? Og hvis man tænker, det lyder spændende, så dyk ned i det og brug den tid, det skal tage. Jeg vil lige vil sige nætter og dage, men det skal man jo selvfølgelig vurdere selv, hvordan det passer med en selv. Men dyk ned i det, oplev det, spørg ind til delene. Og hvis du finder en løsning, så føl dig som en helt og del den. Del den som var det dit sørøverbytte fra et sørøvertogt. Altså, del det med alle de andre på skibet, og se glæden sprede sig, og se hvor fedt det er. Og når man så er på det høje niveau, altså man har kodet det i lang tid, og man er i gang med at spørge, og man deler og sådan noget. Altså er der nogle ting, som man ligesom kan lægge på som overbygning i forhold til det her? Ja, men det er min egen anbefaling, og det som jeg selv prøver at gøre meget, det er at dele. I takt med, at man bliver bedre og bedre og bedre, så får man og mange gange også sværere og sværere mere og mere krævende opgaver, som gør, at man måske må skrue ned for sin aktivitet i forhold til det her med at hjælpe andre og hjælpe nye. Men man skal jo hele tiden huske, at man er kommet fra et eller andet sted. Vi er jo ikke alle sammen født med en sølvske i munden og kan alting. Så man bliver nødt til at huske sine rødder i et eller andet omfang. Daniel Akker tilbage til Brøndby. Vi skal ikke diskutere fodbold, men igen, altså det var også noget med at gå tilbage til noget man følte man skulle give tilbage til. Så man skal huske at selvom man er stjernedygtig, så skal man også sørge for at der er andre der bliver ved med at kunne udvikle sig og holde gang i hjulene. Så selvom at man er for sej til at sætte dæk på, så skal man stadig huske, at ham den næste, der skal sætte dæk på, han skal også lære det af nogen. Og hvis man er entusiast omkring det, man laver, så er man også meget bedre til at lære fra sig og give information og dele viden og viderebringe oplevelsen af det her fede værktøj, man har. Fedt. Det er skidegode ord at slutte af med her. Dejligt positivt, det er vi sgu glade for, Søren. Hvis man har lyst til enten at høre mere om type 3, udvikling, backend og alle de der store ting, eller få den her dejlige positive tilgang, som du har til livet, Søren, hvor skal man finde dig henne? Ja, man kan finde mig på Twitter, på mit hash, eller på mit brugernavn, der hedder Soren Malling. Det står hernede i den side. Og hvad hedder altså, det, man kan... Soeren Malling. Ja, lige præcis. Man kan finde mig på Google Plus på navnet Soren Malling også. Og man kan finde mig på meteco.dk. Der står noget om mig og hvad jeg laver og
hvad min tilgang til tingene er, når jeg laver ting. Fedt. Og man kan generelt finde mig på Typo 3 på Twitter og på IRC, hvis der er nogen, der chatter derinde på Freenode-kanalen. Så det er vær velkommen og spørg løs. Fedt. Der er masser af muligheder for at komme til Søren, og endelig hvis man er derude og er en af de der gode drenge eller piger på højt eller lavt niveau, tag fat i Søren. Det lyder til, at der er masser at hente der, både i forhold til selve kodning, men også i forhold til sådan livsinspiration. Det var super fedt, du var her i dag. Tak for det, Søren. Tak fordi jeg måtte være med. Yes, vi ses. Det gør vi. Yes, så skal vi bare have dig til at sige velkommen til Help Marketing. Jeg hedder Søren, arbejder hos Matego. I dag taler vi om, hvordan vi kan hjælpe hinanden inden for kodning, eller du må også nævne bog. Du må sgu selv om, hvad du gør, bare du gør det inden for 10 sekunder, og du får lige podcasten med, og du får dig selv og din virksomhed med. Fedt, så jeg har 10 sekunder. Ja, og hvis du fucker op i det, så gør det igen. Så tager vi det igen. Ja, det super. Man gerne med masser af entusiasme. Og... ja, fedt. Ok. Ja, jeg er skide klar. Jeg har sådan en lille ur heroppe i højre hjørne, jeg lige holder øje med. Super. Ja. Okay, vi kører. Velkommen til Help Marketing. Mit navn er Søren. Jeg driver en lille enmands her med Teko. Og i dag skal vi snakke om kodning og hvordan man hjælper hinanden og får udbredt viden blandt både programmører, men også hvordan I bruger det i forbindelse med blandt andet content marketing.